med, hvad er det, I har gang i dag? Vi har gang i det, at vi vil overraske Emil Naksgaards skiltevasker med en tuk-tuk, som vi har fundet sponsorer til. 32 sponsorer i det hele har vi fundet, så vi deles om at betale den her tuk-tuk, som Naksgaard Handel og Erhverv, de står for den, og Emil er så brugeren af den. Ja. Det er jo ikke noget med, at I er kommet på alene. Hvor mange har der været omkring? Jamen, det er Annette, min søster, og sygeplejersken, der sidder i Guldborgsund. Det er de to, der har fundet på ideen, og så ringede de til mig, og så overlod den til mig. Og så gik jeg i gang sammen med Jørgen med fra ASE-revision. Og jamen, 4 timer, så havde vi sponsorerne hjemme. Sponsorerne hjemme? Ja. Så det er jo også et tegn på, at alle de erhvervsdrivende, vi har slet ikke haft nogen kampe eller nogen, hvor vi har skulle vride armen om på for at være med. Alle har frivilligt gået ind og synes, at det var en rigtig god idé. Emil aner overhovedet ikke noget om, hvad det er, han skal i dag. Så. Han tror, at vi vil stå og sige pænt tak, måske med en pænt blomster eller et eller andet. Han ved ingenting. Man må også sige, at det er en god idé, at han har fået med at tage ud og vaske. Det er en fantastisk god idé, og det er dejligt, at han har fået sådan et godt samarbejde op at køre med park og vej. Det synes jeg også er imponerende. Men hele hans initiativ, jeg synes, det er fantastisk, at sådan en ung mand, han på frivillig basis, det gør han bare. Det synes jeg er imponerende. Yeah.